Mads Emil, der har været en del skriverier frem og tilbage om din fremtid. Hvordan er det egentlig at være spiller sådan midt i det hele? Altså, det er lidt sjovt, når man lige pludselig læser noget om sig selv på bold eller i tipsbladet eller et eller andet. Men jeg synes bare, det er sjovt. Griner lidt af det. Der er nogen, der kommer med nogle sjove kommentarer, og så er der ikke mere i det. Er det noget, der forstyrrer? Overhovedet ikke. Altså, jeg kan bare godt lide at spille fodbold, og så er det bare det, jeg gør. Jeg tænker slet ikke over det der. Og hvordan giver det nogle ting, du skal forholde dig for eksempel til pressen? Og nu gør du det nu her, men også sådan, er det ikke noget, der stjæler lidt fokus? Jeg vil sige, det er begrænset, hvor meget jeg har forholdt mig til det. Jeg har måske svaret på det 2 gange eller sådan noget. Det er mest, når folk kommer og spørger, hvad der er i det og sådan noget, men det er ikke noget, der stjæler fokus. Det er bare lidt sjov i omklædningsrummet. Det er jo en del af det her fodboldgame, vi befinder os i, at folk bliver rygtet væk, og der er nogen, der er interesseret osv. Hvordan har du det med hele det der spil? Det er jo bare sådan, det er. Altså, så min agent vil sikkert gerne have, at det lyder som om, at alle klubber i hele Superligaen vil have mig, så jeg fremstår mere attraktiv. Så altså, det er jo sådan, det er, og det må man bare forholde sig til. Og Mads Wiel, det har jo gået fint på banen for dig også. Det virker som om, du kunne holde fokus i hvert fald med et par gode præstationer her på det sidste også. Hvordan er det at spille på Sifold lige nu? Selvom at vi hele sæsonen har været gode sådan offensivt, så synes jeg faktisk, at vi har fået lidt bedre relationer med mig, Philip og Hebo derinde. Synes jeg specielt, at vi har fundet et godt samarbejde, og vi ved, sådan, når den ene falder ned, så skal den anden falde op. Og sådan, vi har de der mekanismer fået bedre på plads, så spillet flyder bedre, og så må vi håbe, det defensivt følger med. Hvor meget hjælper det holdet, at vi er ved at finde sådan en base, der ser det ud som om, hvordan vi gerne vil spille, og sådan med hvem også? Det er klart. Altså, jeg synes, i starten af sæsonen, der var det måske også noget af det, vi led lidt under, at vi spillede lidt mange forskellige formationer, og vi havde lidt mange forskellige startopstillinger, så vi ikke rigtig fandt ind til hinanden 100%. Så jeg tror på, at det bliver bedre og bedre, hvis vi holder fast. Kan vi også gøre noget ved sådan et hold som Brøndby? Vi kan i hvert fald give det et skud.